Hej folkens, velkommen til en ny vlog. Vlog nummer 3. Vi er lige ude på tur med dem, jeg sluttede den sidste vlog af med, at jeg gerne ville ud og komme. Så det er fint. Vi kører lige ned ad en lækker, lækker vej. Og lige pludselig rundt om svinget her, så stopper den bare, og bum, så er det bare en indkørsel til en gård. Det kunne man godt lige have skiltet med helt nede ved starten af vejen. Udover nu får vi lov til at køre den her skønne vej to gange. Og som altid, så fordi at jeg har senere de her Cardo, så kan hverken Universal Intercom, Mobile Phone Pairing eller almindelig Intercom Pairing finde Cardo-samtalen. Selvom de har en moderne app både til Android og iPhone, som kan parre. Men i Norge, der var det, at den lige pludselig bare hoppede på helt af sig selv. Problemet var, at jeg kan ikke huske, om hvilken af de tre, det var jeg forgæves havde prøvet hele vejen fra Midtjylland helt op til Hirtshals. Og så med færgen, og så hele vejen til Norge. Så jeg ved ikke lige helt, hvordan jeg skulle komme på igen. Men der er ikke andet for at prøve. Det, der er lidt en fordel ved at have Intercom, det er kommunikationen selvfølgelig. Information om veje, pludselig sving, uforudsete hændelser i vejens forløb, bla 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 bla, grus på vejen, børn på vejen, whatever. Noget andet, der så er en ulempe ved, at man er fire mand på Intercom, når man kører fem mand sammen, det er, at man glemmer, at man med sin motorcykel skal indikere til ham bagved, som så er mig. For de sidder lige nu og snakker, hvor de skal hen, og hvor flot græsset er, og hvorfor et Guggermeister, han ikke er med, for den er ved at renovere hus og sådan nogle ting. Hvilket er en skam. Gugga, jeg synes, at du skal komme ud og være med. Og så lige pludselig så besluttes for, når vi kommer op for enden af vejen, drenge, så drejer vi til højre, og så er der ikke nogen af dem, der blinker. Så kan man sige, nu holder jeg jo så behørigt afstand, som er en vigtig og dyr lektie, jeg har lært mig, ud af en hård erfaring. Yeah, race! Men det gør jo så, at nogle gange, så drejer de bare. Eller de kan køre op til et T-kryds og holde stille. Og ikke blink, og ikke sådan have indikeret med forhjulets retning, hvor de egentlig er på vej hen og sådan nogle ting. Det er sgu lidt svært nogle gange. Men det er egentlig ikke så farligt for mig, for jeg ved, at jeg skal følge med dem, så jeg venter jo bare til, at jeg kan se det klart, hvor de vil hen, og så drejer jeg bare. Men jeg kan ikke indikere bagud til. Og jeg er nok den første, som bilerne bagved egentlig får øje på med mit blink og min bremsegivning og sådan nogle ting. Så det er lidt et problem, også for dem omkring dem. Så hvis ikke jeg var med, så ville de jo stadigvæk have samtalen og aftale, hvor de skulle hen. Så det er... Nå. Tror jeg lige, vi kører lige ud og finder en ny vej, så jeg på igen. Lige efter jeg kortede kameraet lige før, så lige pludselig så laver de nogle sindssyge armbevægelser, så trak de bare ind i siden og begyndte at vende. Og jeg var stadigvæk sådan på vej hen til dem, så det var sådan ret... det var ret interessant. Typisk. Det er fordi, jeg har kun 60% batteri på. Så jeg skal sådan lige slukke kameraet, hver gang vi er klar. Nu kom der lige nogle veje her, jeg lige synes, vi skulle fange. Solen skinner og sådan noget. Åh, det er også rart. Nogle gange så mangler lige sådan et klip, hvor du ved, hvor man lige har... hvor man bare har video på. Og så man bare kører, og så sætter noget musik på. Prøv lige at se. Prøv lige at se en udsigt. Det er flot. Det er bare flot. Og nu er jeg lige vender mig til at holde god afstand, også som bunde gør bag ved mig lige nu. Så er det altså ikke så slemt. Og nu har jeg mit GoPro at snakke med. Og mig selv, så der er nogen, der er uenig. Ja, nå nå. Ej, det er fandme godt. Det er bare så fedt et afbræk for hverdagen her. Det er så dejligt. Jeg er så glad inde i min hjerne. Indsæt unge, der skriger. Og overjoyous happiness. Vi er på vej ud mod enden af Snotten på Djursland. Det her det er helt ude ved Ebeltoft, forbi Kagelø Slot. Men det var sådan lidt, alle andre har tænkt, gad vide, så sådan lørdag her. 10 graders varme, 11 graders varme og solskin. Der kan der jo muligt være andre, der tager til Kagelø. Flot. Ligesom
ligesom spaghetti-monstret, han sagde, at jamen, det er ligesom mig, når jeg kører hjem. Så synes jeg også altid, det er bedst at køre klokken 16.00. Og så kører på motorvejen. Der kan jo muligt være trafik. Men det kan der jo så. Her har vi kørt før. Her kørte vi nedad, da vi var ude på Ninja 400'eren og Z250'eren. Det var de her veje, vi kørte ud af, kan jeg huske. Og så tror jeg måske, at jeg har besluttet mig for, at min Sagi-mis her, den skal have Miu på. Af flere årsager. Miu har en potte, der hedder Suono Black, som har lidt seje Transformer-kanter, sådan lidt passer lidt i stil med motorcyklen. Den er lidt større end den der SC Project S1, jeg havde udset mig. Den lyder lige så godt, og jeg er kommet frem til en konklusion, at de laver næsten alle sammen, det gør de, de laver alle sammen larm. Så det er sådan set bare et spørgsmål om, hvor meget du vil give for larmen, og hvordan du synes larmen skal se ud i sin fysiske form. Så har det det aspekt, at jeg forsøger at støtte min forhandler, Rudberg MC, forhandler generelt og importørerne mærket i Danmark, MC Tech, fordi de forhandler Miu. Så jeg har sms'et dem i går om en pris på sådan et system. Så det kunne jeg godt tænke mig at få Saki her. Det er by the way ikke officielt navn endnu. Jeg har ikke noget navn til den. Det skal selvfølgelig være lidt lavet med set. For at være sådan lidt teasing. Hvad skal vi så her, monstro? Så har vi igen det der intercom-problem. Jeg aner ikke, hvad der foregår. Hvorfor vi ikke kører ned og parkerer. Hvorfor vi skal holde her. På en grusvej, hvor vi skal til at vende og sådan noget. Så. Munda er kørt hjem. Han skulle hjem og nå en masse ting. Så vi lige holdt den her i runde for lige at holde afstand til kassemanden og på pølsehårene. Med ketchup. Uden sprit. Og så lige holde noget afstand. Og efter vi så lige havde holdt noget mere afstand, så kunne vi lige spise vores pølsehorn. Nu skal vi lige have rallenæler. Han skal lige have vasket motorcyklen lidt. Bare lad mig trykke det, Karsten Mads. Na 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 na. Og i redigeringen, der er der så mange af de her, man skal fjerne det helt vildt. Jeg burde egentlig bare sådan nogle gange tage en ordentlig indånding. Så jeg har masser af luft til at snakke, uden at skal snøfte, fordi i den video, den seneste video, I så, der har jeg nok klippet 100 af sådan nogle ud. Men sidst så fik jeg kvalme, når jeg sidder og hører på den ned. Fuck, mand. Eller når man lige kan høre, man sådan snøt op, og så man kan høre, man sluger bagefter. Åh, det er bare dejligt. Og så hvis man så sidder og ser den her video, og man har høretelefoner på. Okay, hvad nu er de farve? Det ser dæmme godt ud. Og med mine forrørende, de er ikke grå længere. Det er lige før, man kan spejle sig i dem. Åh, kæft, det er lækker. Nå, tak for i dag, drenge og piger. Tak fordi I følger med. Jeg vil lige bede en bønd til, at vi hopper over på Bunde Vlog, eller bare søg på Bunde på YouTube, så har han lige smidt et link til ham i beskrivelsen. Han gør klar til at lægge sin første video op for i år. Synes jeg lige, vi kunne gå over og lægge lidt pres på, smide nogle kommentarer på hans seneste video. Og så bare skrive nyt upload, nyt upload, nyt upload, nyt upload, nyt upload, nyt upload. Så vi kan få ham i gang. Og så også lige husk at subscribe, så han kan komme på 1000. Det kunne være dejligt. Nu vil jeg køre hjem. Tak fordi I så med. Husk at trykke like på videoen, hvis I synes om det, eller dislike, hvis I synes, det er lort. Subscribe, Instagram, Facebook, alt det der. Nu er jeg hjem og lave nogle nachos, tror jeg. Og så vil jeg redigere noget mere video. Og så vil jeg slutte af. I have en god karantæne, alle sammen. Vi ses. Extreme!